Det er svært at være bare vild, men jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Prøv at bruge mit langsyn. Altså, jeg er jo en kat, så det ser ud til, at der er noget derovre. Her, jeg søger ly deroppe, så må jeg håbe, der er et træk oppe eller noget. Jeg skal være god til parkour, for at man kan gøre det her. Hvad? Et flag? Og en grotte eller noget? Hvad er det her? Der tror jeg ikke, jeg lige... Jeg tror ikke, jeg skal hoppe ned der. Hvad? Et flag? Altså, det der skete, det var jo bare, at jeg... Men jeg forstår det ikke. Nå ja, jeg sad i et fly. Nej, ikke i et fly. Der var nogen, der taget mig med ind i et fly og ville flyve mig et sted hen, fordi jeg var med i dyretransporten. Og så styrtede det. What the fuck? Så det der skete. Men hvad er det her? Her boede julemanden hvad? Er nogen, der joker? Hvad er det? Er det... Det ligner sådan... Men jeg ved ikke, hvad det her. Hvad? Der står computer og alt muligt. Mikrofon og... Så skal vi rigtig game. Der er lampe på det hele. Og Jesus. Men det ser ikke ud til, at der er noget her i. Nå. Nice. Så jeg er ikke helt fortabt alligevel. Jeg ved sgu, hvad jeg gør. Jeg bygger en hel landsby. Eller, jeg bygger i hvert fald et sted for mig, hvor jeg kan bo heroppe. Jeg elsker fisk. Shit, en edderkop. Heja, heja. Vi skal også have lavet en bue. Ej, jeg er lidt glad, fordi jeg fandt det her. Så kan vi... Ej, jeg har snart ikke flere fisk. Jeg kan ikke leve uden fisk. Jeg bliver nødt til at spise kylling. Men jeg tror det. Jeg er træt. Dejligt med noget søvn. Fuck. Jeg fik et chok der. Hvordan? Vi har i hvert fald nok til at lave en bue. Vi skal bare have noget træ. Træ, det gør vi ned og finder. Jeg prøver lige at se, hvad det her er. Der ser ud til, at der er vand dernede. Så jeg burde jo godt at kunne hoppe. Jeg er også en kat. Jeg har 7 liv, og jeg lander hele tiden på benene. Så skal vi gøre det. Woohoo! En dør. Hvad er det her? Hvad er det vand? Jeg hader jo vand. Altså sådan. Jeg håber ikke, det er meget vand.
Nej. Hvad fuck er det? Var der ikke sne? Der er jo ikke sne her. Ja. For der er gris. Det er noget smart med det her. Nej, ikke det træ. Jeg kan bedre lide det her. Hernede kan jeg jo fisk. Og jeg skal have saplings, fordi så kan jeg jo begynde. Allerede når grisen døde. Ved sapling, så kan jeg jo plante ting deroppe. Vi skal også lave den hakke eller sådan noget, så vi kan mine. Jeg tænker, det her det burde være rigeligt til at starte med. Måske 4. Vi skal også have nogle seeds, så vi kan lave mad. Så kan vi have dejligt brød. 4. 1. Nu har vi i hvert fald til at lave det, så blomster. Det kan vi også plante op, så vi ikke helt øde. Jeg kan godt lide blomster. Det kan ikke have det godt. Ja. Hej kylling. Kyllinger, dem kan jeg godt lide at spise. Dem der lærer at leve, fordi vi har lidt mad. Prøv lige at spise lidt. Alligevel. Og nu begynder jeg at kunne se sneen. Jeg tror det er fordi det er så koldt oppe, men jeg har en tyk pels, så jeg kan ikke mærke det. Så er vi heroppe igen. Tænker der. Nå. Så planter vi der. Så en. Nå. En her. Så måske lige en enkelt her. Så. Og så lidt blomster. Nå. En her. Måske en enkelt her. Jeg har 2 fisk tilbage. Nej. Nu må godt begynde at vokse, så jeg kan lave en fiskestilling. Men kan jeg ikke det nu? Men jeg har jo også lidt dyr. Træ, fiskest. Så har jeg fiskestang, så laver vi. Og nu har jeg en pude. Jeg elsker mit kattesyn. Jeg ser jo også godt i mørke. Men når jeg er kat, så jeg er helt glemt, hvad jeg selv er. Efter jeg har ondt i hovedet efter det der flystyrt. Jeg kan bare huske, at jeg kom ind fra storbyen.
der var nogle mænd, der trak mig ind i en bil om fra en gård af. Og så kan jeg ikke huske mere, så blev alt mørkt, og så var jeg i et fly. Jeg kunne i hvert fald høre motorer, og så hørte jeg noget sige bum, og så rystede flyet, og så var jeg der. Jeg ved ikke. Ja.